1. Det er det dag 1 ud af 2. Ja. Spil mig helvedes masse kilometer. Facts. Vi skal... vi vlogger, drenge. Oh shit. Hvad så vloggen? Mit navn er Phil Lausen. Jeg er her med Ludvig Schneider. Prøv lige så længe ud. Tak. Vi er der snart, ikke også, drenge? Jo. Det er vi ikke. Vi har lige været på 1 ud af 7 poster. Det er fucking langt. Vi skal op til nummer 2 post nu. Vi har gået et minimum af 7 kilometer allerede. Ej, det har vi ikke. 4-5 måske, men det er stadig meget i forhold til, at vi skal gange det med 7. Det er rigtigt. Det er ubehageligt det her, og lys er dårligt. Og dagen er dårlig, og... Det hele er lort. Det hele er lort lige nu. Det er mad. Det vidste jeg ikke, det der. Fuck nu af med dig. Lad nu være med at filme det hele, mand. Skal vi se surroundings der? Okay, fader. Kom. Okay, hvad så nu? Kom. Okay. Det er stadig dag 1. Vi fucking kæmper. Der er stadig pisse lang vej lige nu. Og benene de går fucking ondt. Vi har klaret 3 poster nu, tror jeg. Ja. Så der er ikke så meget til at sige til, at det er helt lort stadigvæk. Vi har One Direction, så det er fucking godt. Det er fucking fedt. Alle er fucking glade, tror jeg, næsten. Ej, nu filmer jeg. Hvorfor filmer du? Welcome back to my YouTube channel. Ej, det er faktisk lidt fedt, det her. Ludvig. Isa! I'm here with Vigo. Det lyder som en gammel dame. Ej, filmer jeg. I'm here today. This is our new mission. We have to go through the forest, film rundt, for at vise sådan lidt, at vi er vitterligt i midten af skoven. Skal vi ikke bare lige ud? Vi var på plan A, vi er på plan F nu eller sådan noget. Vi er sådan godt og grundigt nede. Den vej. Så gå. Okay, jeg fører den. Ja. Okay, boys and girls and hoes and bros, vi har samlet hele folket op. Vi har lige sprunget en hel post over, fordi vi gad ikke gå 2 kilometer ekstra. Fordi vi sejrer. Facts, ja. Yeah. Du var med. Status, hvad er status? Alle må ramme statusen. Og så er vi sådan et sejt sted, og vi skulle egentlig have været den vej deroppe, men vi tænker bare at cut igennem det hele. Fordi det er jo endnu mere kilometer, vi lige har cuttet, og vi skal over til den skov der. Hvorfor skal du skubbe til mig, mand? Du er så bøvlet, mand. Og så, ja, det er mad. Jeg vil lege. Nej, hey, hvad er det for? Og vi er alle sammen døde. Men jeg er meget pædagogisk. Ja. Har du mere at tilføje? Ja, film dig. Før de kan gøre noget. Ja, vi har ramt lejren. Vi er ikke sikre på, om det er lejren, men nu er det lejren, fordi vi er her. Vi har sprunget 2 kilometer over, tror jeg, måske lidt mere. Så hvis lærerne de først kommer om sådan en halv time, så det er bare dem, der er langsomme. Det er i hvert fald vores lejr. Vi har sprunget en hel post over, hvor de sagde, at der ikke var nogen. Men vi ved det faktisk ikke. Der kunne sagtens have stået en Alex eller sådan noget. Nej, det kunne der ikke. Go! Hej, velkommen til Gyserhistorie med Wilhelm, Ida og Thijs. Vi er her i Molsbjergene, og vi har en meget stærkt stående teori om, at lærer Søren han har et dårligt fællesskab med de elever, han har fanget i skoven. Han er den, der kender skoven allerbedst, og han har været væk rigtig. Mange af eleverne er væk. POV-elever det. Han har været rigtig. Vi kan ikke finde eleverne længere. Og vi kan heller ikke finde Søren. Og vi går ud og finde dem, men nu kommer der bare til at være flere elever, der bliver... Jeg spiser faktisk Emma lige nu. Det her, det er Williams teori. Tak. Vi skal starte en gyser. Det er starten på en gyser, det her. Okay. Der var engang sådan en gammel skov, hvor en skole var på tur. Solen begyndte at gå ned, og folk begyndte at blive væk. Lige pludselig manglede de 40 elever. Hvor er de henne? Man ved det ikke. Ingen ved det. Så hvad er der sket? Altså, vi kan ikke finde Emma, og der er kommet sygt mange sent. Altså, vi har ikke engang fået sat på sending op, og det skal begynde at regne i aften. Altså, Vi skal lige have nogle andres vinkler. Ikke engang det, vi havde sådan der. Vi har heller ikke vores soveposer. Og mig og Molly Messer. Det er sindssygt. Vi skal lige have nogle andres vinkler på det.
Tobias, giv os lige din vinkel på det. Hvad er det, der er sket? Hvad der sker her for tiden? Så vi har fået ret meget vild et par gange. Ja. Er det en GoPro? Ja. Han er tough. Så vi har fået vild. Ja. Og så fandt vi nogen. Og så har vi åbenbart lige fundet ud af, hvor vi skulle hen. Men så meget så vi stak bare af, fordi vi ville være anderledes. Og så får vi vild igen. Og så fandt Scott os. Hashtag Scott good teacher. Og nu spiser vi dal. Fuck. Dal. Spiller dart. Abil! Samson! Nu! Ja! Går du mod lyset? Går du mod helvede? Gå mod lyset! Går du mod helvede? Chance Smackdown 2012. Hvem fuck er det? Hvem har vi her? Hej! Vi har all the survivors. Hej, Thijs. Ej, er det dig, Naja? Jeg troede, Naja, hun var død. Jeg troede, Naja, hun var død. Ved du, hvor campen er? Jeg gider ikke mere. Har du været i campen? Har du været i campen? Ja. Er det tæt på? Du er ligesom mig. Er det tæt på? Ja. Fuck, du ser meget skræmt ud. Hvorfor går I igennem skoven? Vi skal hjem! Det er 4-0! Ja, klokken er Ja! Klokken er 21.03. Vi har lige fået at vide, vi skal hjem. Vi skal hjem, og vi skal bare have vand, og der er to busser hjem. Ja, jeg skal skide fucking meget! Og der er fucking brunch i morgen. Vi skal ikke op til Scotts hul. Men vi skal i skole i morgen. Nej, vi skal jo ikke. Jo, vi skal. Det er ikke sikkert. Det er ikke sikkert. Vi skal have brunch. Er du smadret? Brunch er senere. Så kommer vi til at miste. Fuck, jeg er glad. Fuck, vi er glade. Fucking lækkert. Fuck, vi er glade. Planen var, at vi skulle sove her. Det blev for sent, så vi kunne ikke sætte præsending op. Så vi tager hjem. Der kommer busser. What do you think of Tottenham? Let's go. Shit! What do you think of shit? Tottenham! Thank you. That's alright! We ain't Tottenham! We ain't Tottenham! We ain't Tottenham! We ain't Tottenham! Facts! Ja, kom! Det havde fucking ikke været... Okay, det er min skyld. I skal fucking takke mig senere. Svag! At det er fordi, vi kom for fucking sent. Facts! At det her. Fordi hvis vi ikke er kommet for sent, så har vi allerede fået aftensmad og sat det lort op. Så tak mig senere, mand. Den største dub, jeg nogensinde har taget, det her. 4-0 til Danmark. Nej, det er ikke. Bum, kom. Fyr den op til jer. Tak så meget der. På vej hjem. This is not Project X. Snak med kameraet. Cowboy Mix. Man. Og vi kan lægge sæderne ned, så nu skal vi sove. Og Karoline, hun ligger heromme og ser dum ud. Er det ikke rigtigt, Karoline?